Hej så, mit navn er Jens, og jeg vil vise, hvordan at jeg kan ved hjælp af DGI's hjemmeside kan jeg finde ud af mit hold, jeg gerne vil følge. Kan jeg ved at have fundet sit hold, så kan jeg få de kampe, som man har på det hold, i sin egen kalender, hvad end man bruger Android eller iOS, eller man bare gerne vil have den i sin for eksempel Google-kalender. Så først og fremmest så er jeg på DGI's hjemmeside, og det vil sige, nu spiller jeg selv floorball, og jeg vil gerne have nogle af mine hold, jeg kender derfra, ind i min kalender. Men det virker faktisk ikke kun med floorball, det virker også med alle andre hold, som bruger DGI's sådan, side til deres turneringsplan osv. Men jeg spiller i Helsingør, så jeg skriver Helsingør floorball her. Og jeg finder min klub her. Og jeg skal så vælge, hvilket hold jeg gerne vil have kampene fra. Og der var det øverste her, det var første division holdet, det er det jeg selv spiller på. Så jeg går videre ind her, og jeg ser at vores kampramme ligger nederst. Det er sådan set fint nok. Det jeg er interesseret i, det er ikke at skulle taste alle kampe ind manuelt. Men i stedet for, så kan jeg altså få dem importeret til min kalender, så de automatisk bliver synkroniseret. Men det der er vigtigt, det er at jeg øverst ser her, at foreningen det har et bestemt nummer, og holdet har et bestemt nummer. Jeg kopierer det her nummer, der står heroppe, 87975 i det her tilfælde. Og jeg går så til den adresse, jeg selv har lavet, det her script, som ligesom går ind og henter det fra DGI server, og ligesom viser det i et format, som kalenderservices kan læse, hvis man kan sige det sådan, om end det er på en iPhone, eller du bruger Google Service. Godt, men jeg har altså lavet det her, og der indsætter jeg så det her ID, det her nummer, og så snart jeg så kører det her, så kan jeg se, at den viser en masse tekst her sådan ud i et. Men det er sådan set fint nok. Jeg kan sådan se, at der er noget af det, som er noget af det ligner ligesom, at det er det rigtige. Og hvis jeg trykker højreklik og trykker vis kildekode, så kan jeg se, at den ligesom har inddelt det i nogle forskellige kampe, og det er ligesom dem. Så det er altså den her adresse her, som jeg nu ved, jeg skal bruge, og jeg går så ind på min kalender her. Og nu har jeg så gjort det en gang for lidt siden. Den kan jeg så lige slette her, hvis det er. Jeg kan sige skjul denne kalender. Men det er så vigtigt, at her i andre kalendere, så kan jeg sige tilføj via webadresse. Nu gør jeg det lidt hurtigt her, så jeg kan lige sige, at jeg trykker på den lille knap heroppe, og trykker tilføj via webadresse. Og så sætter jeg sådan set bare det link ind, og trykker tilføj. Det ved den så allerede i forvejen, jeg har, men det tager altså lidt tid det her. Det tager lige et par sekunder. Men de kommer altså så ind og ligger i min kalender, og jeg kan gå ind og se den præcise dato, hvilket hold selvfølgelig, og hvor det er henne. Så det er det, der ligesom bliver lagt ind. Vil jeg så gerne have det på min telefon, så skal man lige gå ind og gøre noget ekstra. Jeg har åbnet min kalender op her, så man kan se helt standard kalender-appen, som der er. Og fordi jeg har forbundet fra min Google-konto, både på telefonen og selvfølgelig oppe der, som jeg lige så med tilføje, så kan jeg gå under indstillinger her. Og så er der en liste over kalenderne, hvor jeg så har de her floorball-kampene ligge inde. Og den indstilling, som er vigtig, at man ser, at der er slået til, det er altså, at den ligesom er synkroniseret. Så når jeg slår den til, og går tilbage ud til hovedskærmen, så kan jeg så se, at så ligger kampene derinde. Nu er de så grønne her. Men de ligger derinde, og det er det vigtige. Så de kommer altså ind automatisk der, så snart man har slået den indstilling til. Så det er altså ikke sværere end det. Og man kan jo tilføje flere, hvis man har flere hold, man gerne vil have ind. Så kan man altså få bare tilføjet alle dem, de forskellige, ved at finde de her numre her, og tilføje dem på den måde. Så det er ikke sværere end det. Så prøv jer frem.